Ved I hvad? Det kunne jo også give os to en mulighed for at lære hinanden lidt bedre at kende. Ikke? Jeg tænker på, kunne de ikke tænke dem at komme ud og golfe lidt med overlægeprofessor doktor ned i Bækgaard? Hvad? Ser du, jeg er bange for, at den gode overlægeprofessor doktor med Bækgaard, han er i færd med at gøre det med sygeplejersken, som du gerne vil gøre. Og det skal du nu have sat en stopper for. To muligheder. Kalder du på sygeplejersken nu og siger, at du trænger til lidt underholdning, eller bliver du voldelig og prøver at ramme overlægen med en elastik i nakken? Jeg tror, jeg prøver at skyde en elastik efter ham. Du prøver at skyde en elastik efter ham, ja. Udmærket. Du skal passe på, at du ikke rammer ham i øjnene. Det er meget farligt. Vi ser, hvad der sker. Au for pokker! Er du klar over, hvor ondt det gjorde? Her har jeg siddet og passet dig dag ud og dag ind. Og så skyder du en elastik lige i hovedet på mig. Pas dig selv, kan du? Ja, sådan. Det må man sige. Det er klar besked. Så jeg tror, at vi skal gå over til Steffen. Steffen, du har jo kaldt på sygeplejersken, ikke også? Jo. Ja. Jeg skal sige til dig, at det har du også gjort for at charmere hende lidt. Så derfor har du nu fortalt hende en vittighed. Så lad os nu se, om hun kan lide den. Ja. Ivor, var den altså god. Nu vil jeg underholde dig. Nå. Det ser interessant ud. Du er ikke spændt? Er du? Jeg er meget spændt, ja. Og den lille sygeplejerske græd. Du kan ikke forbytte din vagt. Det kan du altså ikke ligegyldigt, hvad du gør. Mor, du er der stadig godt. Jo, jeg vil. Ellers så siger jeg mit job op. Okay. Du forbytter din vagt. Så er det færdigt. Og hvad så? Det havde du nok ikke regnet med, hva'? Nå, så ligger du her og danderer den, hva'? Har lidt chokolade? Ja. Ved du hvad, jeg kan godt sige dig en ting. Prøv lige at høre efter. Kate, du, i går, hun havde simpelthen en knaldendes hovedpine, du. Jeg vil sige dig, du, det var tyk migræne hele vejen hen ad panden, ikke? Ja, det er ikke det eneste. I forleden er ikke så Kate, ikke? Altså vores Kate. Hun fandt ikke, så slog hun sig, ikke? Jeg lover dig for hende, hele hendes arm, den var helt blå, du. Ja, jeg kan vise det. Ja. Er der noget så irriterende som sådan nogle mennesker, der kommer og snakker om deres egen sygdomme? Nej. Nej, det er der nemlig ikke. Se, du må af med de der irriterende gæster, fordi ellers kan du ikke komme til at snakke med sygeplejersken. Så, nu har du enten valget mellem at forsøge at spille meget syg, sådan at de bliver nødt til at gå, eller du kan prøve at knække deres blomster, eller de blomster, som du har fået, og kaste dem efter dem. Jeg tror, vi prøver at knække blomsterne og kaste dem efter dem, se om det ikke hjælper. Du prøver at knække blomsterne og kaste dem efter. Det berømte blomsterkastetrik. Lad os se en gang. Og skulle du se det i går, ikke? Så havde vi hentet naboens hund, ikke? Den havde fået lige fat i låret på mig, ikke? Og det er takken for at sidde her og lytte på alle dine beklagelser. Ja, som om vi ikke havde noget bedre at foretage os. Kan du have det godt? Ja, det må du nok sige. Det var rart at blive lidt alene, hva'? Du chokolade om hele munden. Ja, så går overlæge dr. Med professor Bækgaard sammen med lille frøken Hansen. Vi skal ud og galfe lidt. Op med humøret! Ja, det er jo ikke nemt, så. Nej, det er det ikke. Nu kan du godt se, nu må du handle hurtigt, for ellers risikerer du at overlægen frier til sygeplejersken ude på galfbanen. Så det skal du også forhindre. Ja, ikke sandt? To muligheder. Du kan enten humpe hen og prøve at trykke på brandalarmen, sådan at de kommer tilbage. Eller du kan skynde dig og finde en kørestol, sådan at du kan køre overlægen ned. Ja, det ved jeg snart ikke. Det er lidt svært, du. Det er også det, der er meningen. Jeg tror, jeg den der mest vanvittige med kørestolen. Jeg prøver, om jeg kan køre overlægen ned. Du prøver at se, om du kan finde en kørestol. Og så... Det er et drastisk knep godt nok at tage på. Men lad os prøve at se en gang, hvad der sker. Ja. Så gælder det om at finde en kørestol. Der. Udmærket, der er den. Og så se, om du kan få den startet. Sådan, du har ham lige på sigtekornet. Jeg kan se det herfra lige så tydeligt. Ja, det er flot. Ja, lige frem der. Sådan. En overlæge mindre.
Og dernede står hun med åbne arme og venter dig. Ja, det var jo flot. Var det godt, du kom. Var det godt, du kom. I virkeligheden havde jeg slet ikke lyst til at tage ud og golfe med overlæge doktor med professor Bækgaard. Jeg vil meget hellere være sammen med dig. I al sin enkelhed, Steffen, du har vundet. Og så foreslår jeg, at du tager sygeplejersken med på et weekendophold for to på dette hotel. Ja. Lyder det ikke meget godt? Jo, det vil jeg ikke rigtig udtale mig. Min kone selv lytter med, men det vil jeg overveje. Nå, nå. Okay, ellers så kan vi bare lade det blive mellem os to. Ja, det prøver vi. Ja, okay. Det bliver nok svært. Okay, tillykke med det. Gert, ja, tak for der er en trøstpræmie til dig. Det er en æske chokolade. Ja, det lyder godt. Og en plade med laid back. Det lyder endnu bedre. Ja. Det får du at muntre dig med. Spis chokoladen, mens du hører pladen. Og så siger jeg tusind tak til jer begge to, for at I ville lege med. Ja, det er godt. Nu har vi tidligere i aften hørt, hvad man kan kalde aarhusiansk rock og dansk pop med international succes. Vores næste navn kommer fra USA. Hendes navn er Wendy Mahary, og hun er en af dem, der får de fleste af os til at spise ører, når hun meget stille, men også meget intens synger sine ballader ved flylet. Og den ballade, vi får her, hedder All That I've Got. Look at all that I've got.